Halløj alle sammen og velkommen til noget Ever PvP. Halløj tingling. Det kan være der kommer en let's play. Jeg tror det ikke. Det der kommer der højst sandsynligt ikke. Men ja, det er egentlig bare en snakvideo om min kanal. Så ja. Håber I nyder den. Inden under min kanal er jeg selvfølgelig rigtig glad. Jeg er ret meget glad for at de ser mine videoer. Men ja, det er meget dejligt. Ah! Lad mig være din kujon. Ah! Hvorfor kalder jeg ham en kujon? Goddag. Forsvind! Jeg dræbte en, og han er min. Han er min. Jeg har selv dræbt ham. Dræb din egen. Haha noob. Bum, bum. Bum, bum. Fuld enchanted gear. Med bare så det er, at den holder lidt længere, helt ærligt. Forsvind! Det er ham den bedste. Hvad er det? Jeg ved ikke, om jeg er bange for mørket. Men det finder vi ud af. Når jeg bliver sørstig, så får jeg altid en klaustrofobi. Okay. Hvis man har den, så dør man. Holy shit, jeg er bange for mørket. Jeg er bange for at dø af ham. Han er fuld de er tøj. Og derfor går jeg herind sammen med min trøje. Ej. Min kanal er selvfølgelig glad for, at I ser den. Og ja. Jeg fejler. Så har jeg også gerne fortælle jer mere. Der kommer. Jeg lover at der kommer en hel masse at de her let's play er i gang nu, men ja, jeg stopper ikke eller noget som helst. Jeg bliver på den her kanal indtil at jeg ikke gider mere, og det er nogle år, tror jeg. Men ja, håber jeg i hvert fald kan lide min kanal. Sig hvis jeg skal have en skin, og kan vi runde 5 likes på den her video? Det vil gøre mig så glad. Hej. Men ja, det var egentlig bare det for den her video. Jeg ved bedre godt, den ikke blev så lang, men det er jo også bare en snakkevideo. Så holy, hej. Dig kender jeg godt. Dig kan vi ikke lide. Men ja, lad os se om vi lige kan sige farvel. Det kan vi godt nu. Creeper. Så er det lige trap creeper, og så bum, bum. Haha.